Ja, og Martin, den kom lige der, så nu må du hellere fange den, og så kan jeg lige fortælle. Nogle gange, når man kigger ned her på Nordsøens havbund, så kan det altså godt se lidt kedeligt ud. Og det er fordi, der er rigtig meget sand. Cirka 70% af havbunden ude i Nordsøen består altså af sand. Og så er resten de her store stenrev, som vi også har reklameret. Og altså også rigtig mange skibsfarv. Fordi Nordsøen er et vildt hav. Så desværre går der nogle snart over Nordsøen. Så det er den positive side af det. Men Martin, vi har jo også nogle jæger ude på havbunden, nemlig vores kajler og rotter. Det kan se noget her. Den har måske ikke så store jæger som andre flådefiskere på bunden. De er utrolig gode til at kamuflere sig. Det er altså fordi, de har tilpasset sig lige ude på havbunden. Det er faktisk sådan med rødspætten, at den starter som en pelagisk fisk, altså flad.